Hej venner, og velkommen til den her vlogmas video. Jeg sidder lige nu på et hotel i London. Mig og min søster, vi tog et fly i morges, meget tidligt, hvis du spørger mig. Og ankom altså her i London ved 11-tiden. Det tog lige en times tid fra lufthavnen til hotellet, og da vi så kom frem, kunne vi altså ikke tjekke ind endnu. Vi havde dermed et par timer, der skulle slås ihjel, før vi kunne tjekke ind på værelset, og derfor tog vi på Din Tai Fung og spiste noget virkelig lækkert mad. Vi var seriøst mega sultne, og så var det bare lige, hvad vi havde lyst til, så det var perfekt. Men vi kom hen på hotellet, og jeg tog med det samme et bad. Det trængte jeg virkelig til. Dog det værste bad, jeg nogensinde har taget, fordi vandet det blev ved med at skifte mellem brandvarmt og iskoldt. Det var lidt noget om. Men jeg fik altså et bad. Jeg fyndte tøj mit hår, og nu har jeg altså lige stået og lagt min makeup. Jeg kom frem til det her look. Jeg er ikke helt tilfreds, og jeg tror lidt, jeg skifter læbefarven til noget andet, fordi at jeg kan ikke finde ud af, om jeg ikke er vant til at se mig sådan her, eller om det er, fordi det ikke klæder mig. Det må jeg lige finde ud af. Så nu mangler jeg egentlig bare lige at være sikker på, hvad jeg skal på. Jeg ved, hvilken underdel jeg skal på, hvilken nederdel jeg skal på, men jeg er ikke helt sikker på, hvilken top jeg skal på. Så det er sådan set det, jeg mangler. Og så mangler jeg ordentligt mit hår. Og jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg har lyst til at glatte det eller krølle det. Jeg sidder egentlig bare lidt og kigger på mig selv, indtil jeg har fundet ud af det, fordi lige nu har jeg ingen idé. Sagen er den, at vi er i London i en dag. Vi kom i morges, og vi tager afsted i morgen aften. Vi er simpelthen i London, fordi vi er blevet inviteret til premiere på en ny Disney-film, som hedder Wish. Så den skal vi altså ind og se. Men til at starte med skal vi altså på rød løber. Og normalt er det ganske fint, men i dag synes jeg, det er pænt møghamrende stramt, fordi at hvis I følger med på min Instagram, så ved I, at jeg lige har brækket min tå. Og det betyder altså, at man kun må have træsko på i 4-5 uger, fordi ens fod ligesom ikke må bøje, når man går. Det er pænt skrækkeligt at skulle til rød løber event i træsko, skal jeg lige hilse at sige. Så i går aftes, meget last minute, der var jeg altså lige forbi Fields og se, om jeg kunne finde hvilket som helst tøj, der var gulvlangt, så man ikke ville kunne se min sko lige så meget. Og jeg fandt den længste nederdel, der var. Den er fra H&M, fuld af glitter, og den var perfekt. Dog stadig ikke helt langt nok. Man kan stadig se skoene lidt. Men jeg håber sådan, at det er så lidt, at folk ikke rigtig lægger mærke til det. Ellers så håber jeg, at de tror, at det er meningen, og synes, det er mega cool, ny trend, ikke? Så lige nu er min tanke at gøre så meget ud af mit hår og makeup og tøj som muligt, så ingen lægger mærke til min træsko. Det er altså helt mærkeligt at se mig med sølvsmykker. Jeg har aldrig sølv på, men det er fordi, at jeg tænker, at i dag skal jeg selvfølgelig have min prættetaske i brug, og den er sølv. Den er sølv, så derfor tænkte jeg, okay, så må jeg også tage nogle sølvsmykker på. Og det er lidt mærkeligt, men jeg synes alligevel, det kan noget. Jeg fandt også dem her i H&M. Super fint. Og så er det egentlig bare afsted til premiere. Ej, det her lys gør mig virkelig irriteret, kan jeg mærke. Det er super. Så er vi klar. Jeg bestemte mig for at glatte mit hår, men jeg har også fortrudt det lige siden, men sådan er det i dag. Og nu kan I selvfølgelig ikke se mit outfit, men det lover jeg for at se 100 gange senere. Jeg har i hvert fald taget den her base med. Og min træsko. Jeg er pænt utilfreds, men nu er vi klar til at gå. Let's get it. Let's get it, honey. Nej, det var ikke det. Jo. Nej. Jo. Oh, se, hvor fede de sko er. De er for billige, kan tage jer, der undrer jer. Og de er fucking dyre. Ej, så skifter den, når der. Jeg er så akkurat tilpas med min jakke på. Jeg skulle aldrig have taget jakke på. Ingen jakke på. Jeg er jakke på, men lige så jakke på, vi føler os dumme. Ingen gider at tage pressebilleder med jakke på. Det ødelægger affyldet mere, end min træsko gør. Thank you so much. What would you like? Altså det er det eneste sted, jeg er ked af, at jeg kom på første række. Nej, nogen luksus. Så er vi klar til at se film. Vi er nogle af de første, der har sat os. Ej, wow, i det her lys. Jeg kommer meget i orden. Så nu er der billeder. Vi må lige vælge nogle drikkevarer, og så er der sådan en popcorn til alle. Jeg tror, det er popcorn. Den er meget let, så det er nok ikke slik. Ej, vi er lige ved med at have lyset der. Og det er jo ret spændende, fordi som I måske ved, så er det faktisk mig og Melissas første gang, vi ser en Disney-film. Det er vi ikke vokset op med, så det er spændende. Den her nederdel var et godt køb. Ja, mega. Jeg havde aldrig købt den, hvis det ikke var for det her. Nej. Melissa, hvad er det her? Jeg ved det ikke. Ej, wow, se det her. Ja, det er fucking godt. I'm Lauren Levan, your host for the evening. It's so exciting to be here with you. A love letter from all of us at Walt Disney Animation Studios. And then the most wonderful, beautiful, brilliant songwriter, Julia Michaels. The incredible, wondrous, inspiring. Wow.
Wish will be released in UK cinemas on Friday the 20th. Direkte fra Gallagher til Five Guys, som laver de bedste burgers i verden. Bacon cheeseburger med pickles og karamelliseret løg og ost og bacon. Jamen, jeg kan ikke forklare det. Og sinup, det er så lækkert. Godmorgen. Jeg kan ikke beskrive, hvor træt jeg er af dig. Vi har været op i en halv time, og jeg er så... 30 minutter. Og jeg er så træt af dig. Nej, så... Nu! Stop med det! Vi har lige været nede og spise morgenmad, og jeg elsker hotelmorgenmad. Det er vildt lækkert. Shut up! Det er vildt lækkert. Og nu skal vi egentlig bare, eller Melissa skal gøre sig klar, hvilket irriterer mig grænseløst, fordi jeg troede, vi skulle ud af døren nu skal jeg sidde og vente på, at hun gør sig klar. Fordi vi skal i Primark om på et par timer, fordi vi skal nå et fly snart. Ikke snart. I dag. Lidt senere. Ej, det var da utroligt, og det er så irriterende, fordi jeg er jo min... Jeg har jo brækket min tær, så jeg vil bare gerne ligge i freaking sengen med mit ben op og slappe af, men det kan jeg ikke, fordi at... Stop! Jeg gør ingenting, jeg træner bare morgentræning. Gør dig klar. Nu. Du skal ikke snakke sådan til far. Gør dig klar, jeg gider ikke det der. Men det er, jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal gøre i hvilken rækkefølge. Men lige så, nu laver du slik, og så ordner du dit makeup. Hallo, lad mig nu lige snakke færdig, så jeg okay, kan oplade dem. Okay, jeg det er jo endnu mere irriterende, du står sådan der. Åh, oh, hun er nøgen hele tiden. Lad mig lige være, som Abe har følt mig. Og det værste er, jeg ved præcis, hvad du mente. Men som jeg skulle til at sige, tak. Når jeg nåede heller ikke at gøre min ansætning færdig. Jeg har brækket min tær, og vil bare gerne lægge min seng med benet op og slappe af. Men vi havde ikke tænkt over, og hvilket er virkelig dumt, vi ikke har tænkt over. For vi er faktisk i London ret tit efterhånden. Vi har ikke tænkt over, at stikkontakterne selvfølgelig ikke passer til vores stik. Så der er ét stik på værelset, der har vores stikkontakt, som vi kan se bag mig. Og det er op ved skrivebordet. Så nu skal jeg sidde ved skrivebordet, mens hun gør sig klar, fordi at jeg har ikke noget strøm. Noget. Nu skal jeg egentlig bare sidde og vente på Melissa, hun får gjort noget ved det der. Så har vi lige fundet en Starbucks, hvor jeg... Så er du bare sådan en rigtig heksesød, sådan... Så har vi lige fundet... Det er fordi, at jeg ikke hader dem. Dem kan jeg da godt tale pænt til. Vi har fundet en Starbucks, jeg fik en islet vanilje, fordi de har ikke pumpkin spice latte mere, fordi det ikke er sæson. Og så fandt jeg også en sygt flot kaffekop derinde. Vi fandt så også to sådan noget amerikanske candy shops. Og det er jeg mega glad for, fordi at der var nogle primes, vi ikke har i Danmark, og nogle Mr. Feast, nogle Feastables, Mr. Beast chokolade, som vi heller ikke har i Danmark. Og chokoladen vil jeg gerne have, og Prime er til Patrick. Han elsker primes, jeg synes, de er forfærdelige, men han elsker dem, og jeg fandt en, vi ikke har i Danmark, så jeg er rigtig glad for at kunne købe den med hjem til ham. Men på Starbucks fandt vi lige så nogle cake pops, som hun gerne vil taste-teste nu, og jeg skal selvfølgelig være med. Så vi vil egentlig bare lige taste-teste, før vi går i Primark. Vi har brugt alt for meget tid, vi ikke har. Hold lige min kop. Snacks. Ja, vi har nemlig. Are you ready? I'm ready. Vi har været i Starbucks, og jeg har fundet cake pops. Og det tænker jeg lige, at vi skal smage, fordi de er så cute. Og jeg elsker dem. Jeg har ikke engang set smagene. Biscuit smag, der er birthday cake smag, og så er der chocolate smag. Whatever. Kom her. Skal vi gøre det samtidig? Ja. Ej, kan vi så ikke skifte siden min næse? Er du klar? Ej, det er lige så det var ubehageligt på alle måder. Det er fugtig på den helt rigtige måde. Moist. Oh my god. Nej, men... jeg tager blandt sådan en pickle på jorden i går og spiste den, så... Ej, hvor var den god! Ej, hvor var det godt! Nu tager du dine ting, og så går vi, for vi har ikke tid til at tage Primark nu. Ej! Vi har brugt de sidste par timer på at shoppe, og nu har vi sat os for at få noget frokost. Vi har fundet et udernudlet sted, og jeg elsker udernudler. Jeg har taget noget med kaj. Jeg er ikke sindssygt glad for kaj, men den dufter virkelig godt, så jeg regner med, at det er lækkert. Og Melissa har taget en miso, et eller andet beef. Og så vores plan, at vi sådan deler dem lidt, så vi kan få lidt af det hele. Der er det mit kaj med crispy chicken og hendes miso beef. Kan du huske, hvad det hedder? Bonsik. Vi har sat os ind på Bonsik, fordi det er altså et sted, hvor man kan få de her corn dogs, og det ser så lækkert ud. Melissa smagte en tidligere, og jeg skal selvfølgelig også smage det. Hun har bestilt med pølse og ost og... Nej, bare pølse. Bare pølse. Og bulldog sauce. Bulldog sauce. Bulldog sauce. Åh, bulldog. Bulldog.
Hulledagssovs og tabuki. Jeg ikke ved, hvad ellers er i. Og jeg har bestilt en corndog med... Det er ligesom en mozzarella-stik, bare med kartoffel udenover, og det er så lækkert, tror jeg. Så jeg glæder mig vildt til at smage det. Og vi har bare lige spist, vi ville bare lige have det, så... Jeg kommer aldrig igennem den her, men det smager virkelig godt. Så er vi endelig kommet i lufthavnen efter... Hvor lang tid endte vi lige med at sidde i den taxa? 2,5-3 timer. Det tog en times tid, da vi skulle derhen fra lufthavnen, da vi ankom. Vi har siddet i lufthavnen så tit, eller så længe. Vi har ikke siddet i lufthavnen. Jesus Christ, nu blev jeg helt forstyrret. Vi har siddet i den taxa sygt længe. Så længe, at Melissa to gange måtte være sådan her, er du på rette vej, mester? Han var også lidt... Han var lidt mystisk. For mærkelig. Nej, jeg vil ikke sige det, men han var virkelig mærkelig. Han var bare sådan snakket til os, han kiggede sådan, hver gang vi snakkede til ham, så var han sådan... Så vi var idioter, han ville ikke hjælpe os ud med kufferten. Altså han var virkelig mærkelig, og vi var sådan tak for kørselen, og han var bare sådan okay. Vi er herude nu, og vi er gået forbi Starbucks. Jeg skulle til at sige espresso, og også arbejdsskade, skulle til at sige, der er jeg ikke arbejdet. Og jeg måske prøve at prøve noget nyt. Og det er et bevis på, hvorfor jeg aldrig prøver noget nyt, fordi den smager virkelig dårligt. Jeg har prøvet en... smager også dårligt, for der skal ikke mint i sådan en her. Nej, det er bare mint-sirup, og jeg hader mint. Det smager tandpasta. Og jeg har prøvet en ice toffee nut latte, islatte. Og den smager bare af nødder, og det kunne jeg godt have set mig selv, jeg elsker nødder. Men det fungerer bare ikke i kaffe for mig. Jeg skulle have taget min lille, men det lærer man af. Og så har vi... Du har allerede spist din. Så har vi købt to cake pops hver, fordi at de var så luksus. Så nu skal vi egentlig bare sidde her indtil vores fly afgår. Måske skulle vi begynde at holde øje med tiden. Det er 40, man kan se. Det er 45 nu, så... Jeg gider ikke rejse meget. Ej, fy for den lød. Min smager er så dårlig.